udkast. Lidt kompensation. Men det var en udmærket dommer, synes jeg, bortset fra, at han burde have været lidt mere smidig i situationen med Schmeichel i første halvleg, da han gav gul kort. Henrik Larsen her, og der er den! Der var den, Larsen. Danmark har scoret, og det er ikke løgn. Vi har scoret i VM-kvalifikationen. Kanonhug med højrepoten, og Larsen ude og klappe hænder med Ricardo. Godt, at vi ikke fik lov til at skifte ud i pausen. 20 meters afstand. Fetis hånden på bolden. Men der er kraft i det skud der. Det er Flemming Poulsen, der delvis gør forarbejdet. Og det er Larsen, der eksekverer.